hvor de ruller ud nu. Blå! Så har vi fire farver, og så spændende om vi har gættet rigtigt. En af os. Ja. Den der gætter fuldstændig. Du er meget præcis, Anne. Sådan er det at være majestætisk. Vi skal ikke tage og rokere pladser nu, Christian. Så du skal lige blive her ved mig. Men jeg tror ikke, der bliver skudt flere kanoner. Når der er den pirat, skudt prøv lige at kigge nu. Er det ikke flot? Og det er en rigtig tæt hus. Yes. Er fluen et rigtig hus? Nemlig. Vi skal lige lægge til, så det bliver lagt fast. Ja. Du skal kigge, hvad der sker derude. Er det ikke en anker? Nej, det er bare anker. Ja, det er rigtigt. Øj, må lige se flagen. Åh, oh, jeg ser så flagen kommer op. Prøv lige at se, hvad for kjolen er på. Hun står derovre. Nu kommer hun ned lige om lidt. Kan I vinke til hende? Ja. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Thank you.